Det er blevet bløde bolden, eller hvad? Stop nu! Stille! I går ud! Nu gælder det bare om for jer at finde de ting, I skal bruge. Emils jeg ved jeg slet ikke, om jeg kan stole på jer, men kommer med noget. Vi skal finde ud af, hvem der har det. Men han har jo allerede, I har jo allerede fået nogle penge. Jeg har ikke nogen penge. Nej, men det har jeres ledere. Nej, jeg har... Nej! Og hvis I ikke kommer tilbage med noget, så dræber jeg alle sammen selv. Kom afsted! Det er os, der står bag ved skjoldet. Jamen, officielt, så ved jeg lige, det husker sidst. Det er derfor, vi har fået det store valg. Der er flere til. Har I samlet? Har I prøvet at samle? Er det os, der er bag ved skjoldet? Ja, men alle de der ting, der er på Isa! Vi skal bare have de her kamera. Vi skal finde de her ting, vi skal bruge. Michael, det hedder ikke Michael, der er særbødighed. der er intet bedre. 2 hug. 2 hug. Lad være med det, Jonas. 2 hug. Prøv at komme her og kigge. Prøv her. Det er den her monsterkriger, som vi skal finde. Vi mangler en brik. Ja, lige de små kom ind og se. Sverige har vi. Ikke også? Der mangler ikke 2 brikker. Okay. Ikke også? Vi har det store sværd. Det er det, som vores skygge han står med. Så mangler vi de andre ting. Vi mangler en handske, vi mangler en armer og nogle panserplader, vi mangler en hjelm og ting og sager. Det er de ting, vi mangler for at kunne... Lige så snart vi har alle tingene, så får vi fat i en scrolls eller fra troldmandscirklen. Og så er det, at vi skal lave et ritual, og så kan lige pludselig så kommer ham der, krigeren. Ikke også? Som er på vores side. Det er os, der kan kontrollere ham. Ja. Det er lige meget. Det er en brik, der mangler. Vi ved ikke, hvor den er henne. Vi har fået den på et tidspunkt. Ikke også? Så det er det, vi skal ud og finde nu. Og det er det, vi skulle have fundet i dag. Ikke også? Er der nogen gobliner, der lugter af lort? Nå, okay. Der var nogen, der har trådt ind i det.